Hej og velkommen til VideoPro. Jeg hedder Christian Jensby, og jeg vil guide jer igennem MPEG VideoVisArt fra Wumble af, som er et genialt program til at redigere filmen direkte fra DVD. Hvis I klikker her på download, der skal I så bagefter indtaste jeres e-mail og et navn, og så begynder I at downloade automatisk Wumble DVD. I jeres e-mailboks, der vil så komme et password, og det password, det virker i 30 dage, så programmet er fuldt gratis i 30 dage. Vil man købe programmet, så kan man gå på wumble.com, og programmet ligger på ca. 550 kr. Når I har tastet jeres password, som I fik i jeres e-mail under installationen af programmet, vil det lukke op og se sådan her ud. Jeg vil lige vise, hvordan I nu henter ind fra DVD'en af, hvis I går op her og import. Finder DVD-drevet. Inden I, på DVD'en er der en VideoTS-mappe. Når I kommer ind i den, så har I så filmene liggende herinde. VTS01, det er den første spole af jeres smalfilm. Og VTS02 er så til anden spole. Der kan så være mange flere afhængig af, hvor mange spoler der er på DVD'en. Så klikker I bare, jeg trækker lige op her, så I kan få det hele med, og siger, nu åbner vi VTS02. Jeg vil lige se, der går lidt tid, sådan, så er filmen nummer 2 at komme ind. Nu vil jeg benytte mig af en demo, der er herinde i forvejen. Hvis I dobbeltklikker på den, så vil filmen starte. Her kan man trykke pause. Og så kan man så spole i selve filmen. Afhængig af hvor hurtigt ens DVD-drev er, kan det godt hakke lidt, når man spoler på den måde. Men man kan også bare play den. Jeg vil lige vise, hvordan og hvor nemt man klipper i sådan en. Hvis vi nu vil have herfra, så siger vi med pinen op, mark ind. Og nu finder vi et slutpunkt, mark ud. Nu skal du ikke gøre andet, end at du trækker ved at trykke på med musen og lægger ned på tidslinjen. Så har du filmen, som du nu har klippet, den kommer i vindue nummer 2. Vi kan klippe samme film. Og siger, mark ind. Her kan du se, den grønne, den rykker sig. Og mark ud. Og træk ned. Nu har vi to bidder af den samme film. Det kunne også være en anden spole, man tog fra, men nu er det altså bare demoen, vi klipper i. Lad os se. Hvis vi så går ud og tager en uddørsscene her, og siger, mark ind. Og mark ud. Og trækker ned. Jeg vil så lige sige, at hvis det kun er klipning af starten af filmen, som er lidt dårlig, så kan man jo gøre det, at man kører frem mod, at det er blevet godt, og finder slutningen. Nu kan vi se her, der er lidt hvidt, der lige skal væk, og så marker ind her. Så har man klippet det dårlige fra, der er et lille hul her, og det er der også i den anden ende. En lille bitte hul. Og det er det dårlige, man simpelthen har fjernet, så trækker man bare hele filmen ned. Hvis det er sådan. Hvis ikke man skal have klippet lidt ind i spolen. Fjerner den lige igen ved at mærke den her, og så tryk på delete. Nu vil vi gerne kunne springe de her tre film, vi har lagt ned. Og det kunne jo have været mange flere, der er op til 2 timer. Man kan vælge, og herover kan man se, at vi kun har lavet 3 minutter og 49, for det er nogle små bidder, jeg har lagt her. Men hvis man lige rykker den lidt, og trykker herhen, og siger next clip, så har vi her, der sætter en marker. Det er altså en kapitel, så du kan springe. Kan I se den røde prik, den kom heroppe. Og næste, og trykker her, og får en rød prik.
dem skal vi bruge senere til at kunne lave DVD-menuen. Det gør det lidt nemt. Jeg vil også lige vise jer, hvordan man justerer lys og farver og kontrast. Hvis vi tager klippet her, højreklikker, og i video, og så op i den, der hedder filter, så har vi så en masse muligheder. Hvis vi tager kontrast og lys, så kan I så se, at man kan skrue op og ned på det. Man kan justere, hvis man synes, der er noget, der ikke står så godt. Hvis I klikker pilen tilbage, så står der remove, så hvis man fjerner det. Color balance, vi prøver at tage frem. Og så har vi så de forskellige farver og justere. Nu skal den her film ikke justere, så den hopper vi lige tilbage. Der er nogle forskellige ting her, I kan... der er for eksempel en Word, som hvis det er på en 16 mm film, der bliver scannet ind, der er sådan, jamen så vil det automatisk komme farver på. Så i virkeligheden ser scanningen sådan ud, og så går man ind og smider en Word på bagefter, så kommer farverne. Det er ret smart. Det vil se en gang her. Vi har også speed. Det kan være, at filmen den er optaget i lidt forkert hastighed. Og der kan man så ændre hastigheden. Hvis nu I har lavet, eller de tidligere, der har optaget de her film, har kommet til at køre i en eller anden helt forkert hastighed, så det ser lidt sjovt ud, så kan man lige rette op på det her ved at prøve sig frem. Men der er som sagt en masse ting, I lige kan lege lidt med. Nu vil vi gerne have noget musik på, og der har jeg så lagt en film ind, eller ikke en film, en lydfil. Og den tager man bare og lægger ned under lydsporet. Og lyden er kommet ind på samme måde, som vi trak filmen ind før, under import. Og så vælger jeg så Audio. Hvis vi trykker på video, kommer vi over til filmen igen, og trykker på audio, så er den lyd der. Vi kan lige prøve at høre, hvordan det lyder. Det ser jo fint ud. Klippet er for langt til selve den lille film, vi har lavet her, så kan man altså lige trække den ind. Der. Når vi nu har skubbet den på plads her, kan vi lige fade den i enden, sådan så lyden ikke stopper midt i det hele. Og hvis I går ind og trykker der på fade, så kan I så sætte tiden, og der vil jeg tro, den skal stå til 2, og siger OK. 2 ved end af lyden. Den fader altså med 1 i starten. Man kan lige prøve sig frem, men vi prøver det her. Og prøver vi lige at se, hvordan den fader ud i enden her. Ja, den skulle nok have haft en 3'er, men det kan I prøve jer frem til. Det næste, jeg gerne vil vise, det er, hvis vi nu siger, at filmen er færdig her, det passer så ikke helt. Vi skal lige ind over noget tekst først. Så det gør vi lige. Heroppe, der har vi en titel editor. Og hvis I trykker på den, så kan I så skrive. Hvis vi nu skriver 1975. Man kan køre den op og ned, som om det var i Word på samme måde. Du og I har også nogle tekstmuligheder. Man kan også, hvis teksten skal komme fra siden af eller et eller andet. Men det er nok lidt for fancy det her, hvis det er gammel smalfilm. Men der er nogle effekter, I kan lege med her.
Lad os se en gang. Det vigtigste i det her, det er, at I lige får gemt, hver gang I har lavet en tekst, der ligger ind i en film, så lige gemme dem. Og hvis I trykker på den Save As, så kan I så gemme, lad os sige, hvis det her er den første tekst, I ligger på, så gem den som tekst 1, og næste simmer, det gemmer I så som tekst 2. For ellers gør programmet det mange gange, at den sidste tekst, I har lagt ned på tidslinjen, den laver alle sammen om til at være det samme, fordi de ikke er gemt. Så det er meget god idé lige at gemme dem. Så herovre, der står Draw, og det er træk. Så trækker I bare ned her og lægger teksten. Og den teksten, nu zoomer vi lige herover på plus. Nu gør filmen lidt tydeligere at arbejde med. Den kan man så lægge, hvor den skal være. Så hvis vi prøver at køre filmen herover, så er der så kommet 1975. Man kan også vælge det at lægge den, hvis nu for eksempel der ikke var nogen film lige heroppe imellem her, så ville det være helt sort baggrund. Men det er også noget, I skal lege lidt med. Nu er det jo lige et lynkursus det her, så vi kan ikke gå det hele igennem. Det var teksten. Og I kan jo som sagt, så kan I jo flytte det frem og tilbage, hvor I vil have den. Det kan også være, at nogen vil have en starttekst, inden filmen starter. Smag og behag. Hvis jeg siger, at det hele er færdigt nu, filmen er klar til at lave en ny DVD. Der er kommet lidt musik på det. Der er jo også, selvfølgelig også muligheden hernede for at lægge noget voice ind, og det giver virkelig meget, hvis man... Hvis man lige gider at snakke lidt og fortælle, hvad det er, man ser på de her film. Og så ligger den lydfrekvens hernede. Så er det altså guld. Men vi hopper lige videre til DVD'en. Den færdige DVD her. Trykker på DVD nede i hjørnet her. Nu kommer de røde prikker, vi lavede. Og hvis vi prøver at trykke her, så kan I se, det er ved hver filmklip. Man kan også, hvis man har glemt at lave de her røde prikker, så kan man lave dem herinde ved at trykke her. Og I ser, der kom en prik her. Og det er altså muligheden for at springe rundt i filmene. Her kan vi se, at det blå, det er stream copy, det vil sige, det skal ikke renderes. Audioen, det er jo så en lydfil, der ikke er 100% kompatibel, som er en WAV-fil, så den bliver lige konverteret om. Derfor er den rød. Men stream copy, så har I samme kvalitet hele vejen igennem, som da I fik det fra os. Det vil sige, at I ikke noget kvalitetstab, selvom I har siddet og klippet og redigeret. Hvis I går op under templates og klikker her, så har I nogle muligheder for nogle startsider. Det kunne for eksempel være den der. Jeg skal klikke på den. Det her, de fire chapter, fem chapter er der. Det er de røde prikker, der ligesom bestemmer, hvor mange chapter der er. Og her har man også muligheden for at skrive, hvad man nu har lyst til. Malfilmen, eller hvordan, eller familiens efternavn. Man kan samtidig også gå herned i baggrunden. Hvis man klikker her, kan man browse og finde en anden baggrund, der måske passer lidt bedre til jeres film. Men det her, det er den menu, som starter, når I sætter den ind i jeres DVD, og så kan man så starte filmen ved at klikke her. Vi går tilbage til Timeless, og så vælger jeg lige en sølvfarve, den er lidt. Og nu kommer der nemlig også billeder i, det er sådan en anden type menu. Stadig kan man altså omskrive de her ting her, kalde det noget helt andet. Hvad man nu har lyst til. Man kan også flytte rundt på det, som man har lyst til. Hvis vi går over i preview, så får vi en idé af hele vores DVD nu, som den er sat op. Man kan trykke play all, så spiller den fra start til slut af filmen. Men man kan også sige, at jeg vil bare ind og se den her scene. Klikker på den. Og der kunne I så se, den starte ud fra den her, der var lavet her. Og der kommer også lige lidt tekst på.
Det her, det er for lige at teste, om det hele er, som man gerne vil have det, inden man begynder at brænde DVD. Men man kan altid ændre på tingene, og det er også lidt, jeg synes, I skal lege med. Export. Hvis vi siger, at det her, det er, som det skal være. Nu er den lidt kedelig, der er ikke skrevet nogen navne eller noget, men næsten tror, at I forstår, hvad jeg mener her. Så trykker I bare på export. Og her kan den se, at den vil lægge sig ud på mit skrivebord. Og der er 4,4 GB fri, og den skal bruge 144 MB. Så der er plads nok, men man kan jo vælge en anden harddisk ved at trykke herover. Så trykker man bare start. Og det, den nu vil lave, det er en video-TS og en audio-TS-map, som jeg viser om lidt, hvordan man så brænder. Her siger den så, at jeg har en map derude forvejen, men det er noget, jeg ikke skal bruge, så det kan jeg godt sige altså. Jeg vil lige vise, hvordan man brænder de to mapper, som er kommet ud på skrivebordet. Vi har en audio og en video TS. Og dem tager vi lige og markerer og trækker ind. Jeg har valgt datadisk, og brænderprogrammet på den her computer hedder Roxy Raider. Og jeg siger, at hvis I søger et rigtig godt brænderprogram, så skal det hedde Record Now. Det er det bedste brænderprogram, der findes. Men det har jeg ikke lige på den her computer, så det blev Roxy. Sætter I en tom DVD i, og så trykker I simpelthen bare på Record, den røde her. Så er jeg kun tilbage at sige tak for denne gang. Det her, det er en gratis video, som vi har lavet til vores kunder til hjælp til redigering af smalfilmen osv. Skulle der lige være noget, I ikke kan finde ud af, I er meget velkommen til at ringe på 44 92 90 94. På forhånd tak.